Det handler meget om sådan en tankeleg, kan man måske i virkeligheden sige, om hvordan at fremtiden den vil forme sig i forhold til, hvordan at naturen og arterne de forandrer sig i disse år, og vil komme til at gøre det endnu mere fremadrettet. De tre konkylier her bag mig, de er lavet af den danske kunstner Astrid Møntekær. Og titlen på værket er The Hermit. Det betyder eneboeren, og det er lavet i 2018. Astrid Møntekær er en rigtig spændende ung dansk kunstner, som arbejder meget med skulptur og installation blandt andet. Og hun arbejder i rigtig mange forskellige materialer. Også materialer, som man måske ikke umiddelbart ville forvente at møde. Eksempelvis algestøv eller sivmotter, men også mere, kan man sige, klassiske skulpturmaterialer og metaller og så videre. Konkylierne her er lavet i sådan en blanding af forskellige materialer, både sådan støbeskum og metal og akryl og noget der hedder polyuretan. Astrid Møntekær, hun interesserer sig rigtig meget blandt andet for naturvidenskab og for naturen og krydser så nogle emner i sin kunst med hendes interesse også for altså sådan helt samfundsaktuelle spørgsmål, som eksempelvis klimaforandringerne. Hendes værker er altid sådan meget sanselige og oplevelsesrige, både i kraft af deres materialer, men også kan man sige, altså her, når de forestiller noget, eller når de simpelthen bare er til stede i rummet som skulpturelle former, så får man altid, kan man sige, en stor oplevelse ud af det. Konkylien, sådan helt ligesom koralrevene faktisk, er jo en truet art, som lider hårdt under forsuringen af havene i forbindelse med klimaforandringerne. Og derfor så har hun valgt at arbejde med konkylien, men samtidig jo også fordi, at den så rummer de her menneskefigurer. Og det er næsten som om, at det sådan er to arter, som normalt kan man sige lever langt fra hinanden, men som er smeltet sammen her, eller som måske mennesket har fundet en skal at beskytte sig i en fremtid, hvor alting ser anderledes ud, end det gør nu. Konkylierne er faktisk skabt til at stå lige præcis her, hvor de står i skulpturparken ned til bredden til lagunen, som vi kalder det, der løber rundt om museet. Så det er tæt på vand, og det giver selvfølgelig også rigtig god mening i forhold til skulpturens motiv, nemlig konkylierne, som jo kommer fra havet. Og der er sådan en lidt interessant ting i det, som har at gøre med, at landskabet omkring Arben jo faktisk er menneskeskabt. Det er et kunstigt landskab, som er blevet anlagt, og ganske vist for mange år siden efterhånden. Men det er jo sådan et ekstra lag, kan man sige, at tænke over i forhold til, at Astrid Møntekærs skulptur jo handler rigtig meget om, også hvad det er, der sker, når vi mennesker vi påvirker naturen. Og hvad det er for nogle livs vilkår, at vi skaber både for, kan man sige, andre dyr, men bestemt også os selv som en art.